there you go. Fuck yeah, murder. Fuck på, yo. Jeg er ikke bedst her i BK, men langt fra begynder. Holder ikke tønder, synger det så koldet, det nu gynger. Jeg er en synger, jeg tømmer mig for energi og tømmer vreden. Du kender tænder penge op i staden. Jeg kan gælde gaden, rammer blokken, boster op, beton brænder. Tænder op i bilen, huler alle ved, der bongen rammer. Tager et kongen kammer, det rammer mig blære. For mig er her, what we going in the wild. Du kan ikke stemme til min knæk, der er ingen, der kan boste os. Kongerne er pæres, ikke kongerne er kosmos. Så jeg er i sang, giv mig en grund til at ligge og fucke op. Er det ikke rocket nok? Så giv en bøtte, lad mig fuck lidt op. Jeg ruller OCB, tænder ikke OCD. Benhår beskidt, nu jeg dirty on ODB. Shimmy yo, shimmy yo, shimmy yo, shimmy yeah. Hold nu kæft, man. Hold op, var det ikke pik, man. Kan du lave noget, der er bedre, eller hvad? Selvfølgelig kan jeg lave noget, der er bedre end det her bullshit. I'm throwing a grenade. I'm throwing a flashbang. Prøv at stoppe mig, sukker. Det er ikke kring, jeg buster. Det er lignende fucker. Det er kring, jeg buster. Det er lignende fosfor, der brænder dine nosser. Jeg er ligesom svovl, du kan ikke stoppe mig. Så bed til ham for oven, når min dreng råber fuck dig, pop dreng. Fuck mig, stop mig, top mig. Homie, du skal kraftedeme op der. Jeg er undercover, rappen syg doktor. Gør din kælling våd som en regnby i Stockholm. Så kold, ydervolden for hårdt på dit hold. Mit hold, så bestemmer dit hold med mit hold. Klar som en trold, sammenpresset som nold. Jeg er farlig som hold, så du kravler under dit skjold. Svinger batter som dolk, for klasker kugler som golf. Jeg spiller ikke som en spiller, jeg spiller som en motor. Fuld kontrol, gakker der dolk, knakker dit hold. Sammenklappet og klistret lunger, så den går kold. Ja, det er fint nok det der, men skal ikke lige... Hallo, jeg nakker det, prøv at høre her. Jeg med caper, dræber, stikker dig når jeg staber. Finder der nok en kager, så griller der med granater. Jeg er så syge psykopater, se jeg hviler. Så giv mig grunden, du blev fundet i lunden. Bare bundt med pik i munden. Tænder op i brandfarlig magi. Brænder dit lig, karate kammerater i krig. Tager dit parti, fuck om du er ret eller ej. Hele kuglen står bag mig, og nu nakker vi dig. Brænder dig op fra top til tå, hvor dit hoved det sad. Nu er der rodet den flydende flod og blodbad. Under grunden gror, toppen falder af på den. Kenden kom tilbage, nu lyder de alle svage på den. Så i fuck står du i blod fra din fod til dit hoved. Og troede der var sikkert hvor du stod. Men så går de når du kvæler mine rim. Jeg kvæler de svin, brænder dem med æt og benzin. Cheeky fag, motherfucker, man. Fuck off. Det er på mig, der finder noget murder shit. Fuck off. Ja, yeah. Fuck off. Ja, yeah. Jeg lærer, så lad mig se. Jo, din tid er kommet. Du fornemmer det på melodien. Til jeg lærer fjerner sine fjender i en gelotin. Nu det er klart, du må brænde i helvede. Mine skrifter er placeret helt centralt i templet. Du har et problem som ludomani, for jeg kan tilføre dig smerte med min voodoo-magi. Fucking spade, stolt af dansk rap, jo der nok og had. Jeg tager trok og bad, før jeg giver dig rock og flad. Tror du selv, at jeg lytter til loven? Jeg lever mit liv i primitive hytter i skoven og hænger med klanen. Vi globale terrorister, der torturerer alle nationalsocialister. Jeg giver ikke en fuck, jo jeg dræber dem alle. Jeg giver dig følelsen man får, når man taber sin sjæl. Jeg er den bedste man har set, jo, så hvad vil du vide? Jeg er en motherfucking planet, du er en planetoid, så hvad? How do you know when the mind versus superior intelligence, or which is awakened consciousness, is guiding you in a life situation? Again, we can make reference to the previous answer. There's some link here as an example. I distrust this person. What's guiding you, the mind or superior intelligence? The mind. With distrust often comes certain emotions like fear. When the awakened intelligence guides you, there's no
anxiety associated with it. There are no negative feelings associated with it. There's just a powerful sense of right or not right, a powerful sense of peace comes with it. Love almost